med Falden Ilt. Falden ved fod. Og vi skal nu synge livstræet, der er trykt på bagsiden af programmerne, og publikum må gerne sætte sig. Der er så meget, der kan trykke, gør dagen trist og hård. Se de folk der uden lykke, bare går i stå. Lad dem lege i livstræets krone, lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvældige spor. Der er så mange uden venner, uden kærlighed og kys, folk som ingen andre kender. Hvor skal de mon finde lys? Lad dem lege i livstræets krone, lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvældige spor. Der er så mange, der er slaver, længe faste klokker til. Hvorfor bruge vores gaver, uden tanke, uden vid? Lad os lege i livstræets krone, lad os føle, at livet er stort. Lad os skue de blå horisonter og himmelvældige spor. Som formand er det en fornøjelse at byde såvel gymnaster, instruktører og publikum hjertelig velkommen til vores forårsopvisning 2005. Som noget nyt i år har vi valgt et tema for vores opvisning, og meget naturligt er det faldet på H.C. Andersen, som I kan se på forsiden af programmet, på grund af 200 år for ham. Og det betyder, at hver enkelt hold har arbejdet med et emne i forhold til H.C. Andersen, som de vil vise frem i dag. Og i dag skal vi se 11 af vores egen hold. I kan nok kun lige tælle 10 her, men det er fordi Unity, de kommer også. De er ikke så vant til det her med indmarsch og sådan noget. Og så kommer der også 2 gæstehold. I Gymnastikforeningen har vi i indeværende sæson haft 418 medlemmer. Det er vi rigtig godt tilfreds med. En del af vores hold giver ikke opvisning, og det er skigymnastik, som også hedder Kom i form, trænet af Bødker og Anna Fransen. Så er det aktive damer, som Bødker også har trænet, motionsmændene, som Hans Lund har taget sig af, og endelig så er der Kalinette, som jeg selv har haft. Igen i år skal vi uddele nogle blomster til jubilerende instruktører og bestyrelsesmedlemmer, så derfor vil jeg gerne se Majbert Christensen heroppe, Hanne Jørgensen, Bente Glipstrup og Lise Olsen. Så hvis I lige vil være sød og trække frem. Hvis vi starter med den yngste, Majbrit. Hun startede som hjælpeinstruktør for 6 år siden, så har hun lige været på efterskole et år, og i dag der er hun så assistent for Tysserne 2. Og Hanne Jørgensen, hun startede helt tilbage i 87, og har haft mange forskellige hold, som har også siddet i bestyrelsen i en årrække, og i dag der er Hanne så instruktør for voksen-barn-holdet og for børnehaverødderne. Og så har vi Bente Glipstrup. Hun har siddet med i bestyrelsen i 5 år, for inden der var hun meget aktiv gymnast, det er hun selvfølgelig stadigvæk. Og hendes arbejde i bestyrelsen, det er PR og vores
hjemmeside. Og så har vi Lise Olsen. Hun sagde ja for 4 år siden til at gå med i bestyrelsen, selvom hun ikke selv er gymnast. Det er hendes børn til gengæld. Og hun har taget en hård hånd med pinden. Hun har nemlig siddet som sekretær i de 4 år. Og i år der har hun så blevet afløst af Jette Lauritz. Men tusind tak for jeres indsats, alle 4. Så har jeg en lille buket til jer. Og så vil jeg også gerne lige benytte lejligheden til at takke vores annonce-sponsor Danbolig ved Christian Hansen og Knud Metrum for det gode samarbejde, som vi håber må fortsætte fremover. Og igen i år, der er indgangen og hallen blevet smukt dekoreret og også sponsoreret af Ritas Blomster. Og så har vi måske kunne se et hegn, som hernede bagved, og det er venligst udlånt af Råd og Dåd, som det vil så komme til at hedde nu. Som gæstehold, der har vi i dag roadtripping fra Esbjerg og Ågård Ungdomsskole, som vi helt sikkert vil komme til at give nogle rigtig flotte opvisninger, og det glæder vi os meget til at se i hold. I vores lille bod nede ved døren hernede, der er der mulighed for at købe lidt af hvert. Billeder af holdene, opvisning på video og DVD, og endelig så er der også mulighed for at få varmet tæerne. Der er nemlig GO sokker til salg, 4 par for 100 kroner, og det er en super god kvalitet. Men ellers så er der lidt kun at sige. Jeg håber, vi får en fornøjelig eftermiddag med en masse god gymnastik og rigtig god fornøjelse. Publikum kan rejse sig. Banen løft. Og banen bagved. Hold på. Og vi er klar til udmarch.